Det er to hold, der endnu ikke har prøvet at score i Europa League. To gange 180 målløse minutter, så det er måske svært at komme udenom endnu en målfattig langgaber, eller hvad? Jeg synes jo, at FCK skal slå et midterhold fra Tjekkiet, og Slind spiller ikke på deres normale hjemmebane. Der er bare det, at FCKs angreb fungerer ikke særlig godt. En af de mest målfarlige Verbiets er ikke udtaget, så jeg prøver mig med det spil, jeg havde held med i Odense, under halvandet mål af FCK. Og jeg tror, vi får en kamp med få mål. Jeg tror ikke, hjemmeholdet kommer på tavlen. Under to mål, så bliver det Asian Handicap-spil.